Hej, jeg hedder Silas, og jeg er ambassadør for kampagnen En Generation Uden HIV. Har du lyst til at danse med mig, og har du lyst til at kæmpe for, at alle børn har lov til et liv uden HIV, så skal du deltage i konkurrencen hashtag Dans med Silas, som AIDS-fondet, Bubbles og Ønskebørn står bag. Det eneste, du skal gøre, det er at følge med på min Instagram-profil den 9. maj, der forklarer dig, hvordan du kan vinde.